et oplysende oplæg af Claus Arnum fra Danske Læger mod Kernevåben, som er med i ICAN. Claus Arnums oplæg blev givet den 10. november 2020 på Fredsministeriums fællesmøde. Vi kommer her ind et par minutter inde i lægen Claus Arnums oplæg om atomvåben. Der vil altså ikke være nogen som helst meningsfuld chance for at afbøde konsekvenserne. Det er WHO, der har udtalt det. Og den udtalelse har fået tilslutning fra for eksempel Danske Lægeforening og fra Røde Kors og en række andre institutioner. Det trusselsbillede, vi har i øjeblikket, anses for at være det alvorligste, der nogensinde har eksisteret. Det er eksemplificeret eller visualiseret med dommedagsuret fra The Bulletin of the Atomic Scientists, som har sat i januar i år sat uret frem til 100 sekunder i 12, hvor 12 betyder den ultimative katastrofe. Og det er det tætteste på midnat, som uret nogensinde har været stillet til. Og hvorfor er situationen så farlig? Det er den, fordi kriserne i verden er blevet flere, de er blevet mere komplekse, de involverer flere parter, de involverer flere atomvåbenbevæbnede lande, teknologien er ændret, våbenteknologien er ændret, cyberkrigsførelse og kunstig intelligens er nye spillere på banen, og våbenteknologien betyder, at de atomvåbenbesiddende lande i øjeblikket bruger meget store midler på at integrere kernevåbnene til brug for slagmarken. Så risikoen for, at en krig også vil indebære brug af kernevåben, er stor og stigende. Så vil jeg lige komme med et sidespring. Hvorfor er det, at diskussionen om atomvåben ikke fænger, for eksempel her i Danmark? Det gør det i mange andre lande, men ikke her i Danmark. Det er måske fordi, at tanken om gigantiske massedrab er så vederstyggelig og psykologisk uhåndterbar, at folk ikke ønsker at beskæftige sig med den slags ting, men måske gerne med andre ting, som også er forfærdelige, men dog ikke umiddelbart ses at kunne true deres eget liv, uden at man har nogen som helst chance for at gøre noget ved det. Men det, at man psykologisk finder, at det er så pinefuldt at tænke på de tanker, gør jo ikke selve problematikken, nemlig risikoen, den stigende risiko for atomkrig, mindre realistisk, mindre reel. Så bliver atomvåbenmodstanderne kategoriseret som naive og urealistiske. Der mener jeg tværtimod, at det også er de realistiske. Hvis man har atomvåben, så er chancen for, at de på et eller andet tidspunkt bliver brugt, jo altid større end 0. Hvis man ikke har dem, så er chancen ikke til stede. Og spørgsmålet om, hvorvidt vi er naive og urealistiske, synes jeg, man skal affeje med, at man i andre tilfælde, hvor man har forbudt masseødelæggelsesvåben, for eksempel de kemiske og biologiske våben og klyngebomber og landminer, det er dog ikke masseødelæggelsesvåben, der blev man også kritiseret for, at det var urealistisk. Men selv stater, som ikke tilsluttede sig de forbud, rettede sig i vid udstrækning efter dem efterfølgende. Det er for eksempel eksemplificeret ved traktaten om landminer. Efter den blev indgået, så
er der ikke blevet eksporteret landminer fra nogle lande. Og de største eksportører eller producenter af klyngebomber har indstillet produktionen, fordi det var simpelthen for stort et pres fra deres aktionærer, og det var simpelthen dårligt for forretningen. Så erfaringen viser altså, at hvis det lykkes at få fjernet kernevåbnene, en våbenklasse, så er et forbud et godt første skridt. Med hensyn til atomvåbnene, så var der jo allerede i 1946 i FN en diskussion af, om ikke de burde forbydes, eller i hvert fald lægges under international kontrol. Churchill foreslog, at FN skulle kontrollere dem. Truman, som havde givet ordre til at bruge bomberne over Japan, foreslog, at de våben blev lagt under et internationalt organ, og at ingen enkelt person skulle kunne træffe beslutning om at anvende dem. I ved givetvis, at ikkespredningstraktaten fra 1968 er hovedhjørnestenen formentlig i vores nedrustning, eller i vores nedrustningsregime, kan man kalde det. I den forpligtede de daværende atommagter sig til at nedruste deres kernevåben, at gå ind i forhandlinger i god tro, mod at andre lande til gengæld lovede ikke at ville anskaffe sig kernevåbnerne. Men den forpligtelse er ikke blevet indløst i nu over 50 år, og derfor så må man sige, at den har haft sin chance, den strategi har haft sin chance. Den har medført en stigende risiko for brug af kernevåben, der er kommet flere kernevåben magter til og yderligere står på spring. Så derfor er der jo så sket det, at som I ved, i 2017, der vedtog en stor majoritet i FN med 126 lande forbuddet mod atomvåben. Traktaten, der forbyder atomvåben. Treaty on the Prevention of Nuclear Weapons, TPNW. Den er nu blevet underskrevet og ratificeret af så mange lande, 50 forløbig, at den træder i kraft den 22. januar 2021, og derved bliver internationalt gældende lov, altså det bliver den gældende folkeret. Traktaten indebinder de deltagende stater til at undlade at udvikle, afprøve, besidde, udstationere, true med eller bruge kernevåben. Og der er rekommendationer om et stramt internationalt kontrolregime, der skal sikre, at det overholdes. Danmark har ikke deltaget i forhandlinger om traktaten og har ikke ønsket det, og det gælder de andre NATO-lande. Nogle af dem måske med lidt forbehold. Men det, der nu vil ske, det er altså, at fra den 22. januar næste år indtræder et gældende forbud mod atomvåben. Og det ændrer situationen og bringer os i nærheden af den situation, som eksisterede efter forbud mod kemiske våben og biologiske våben og klyngebomber og landminer. Nemlig, at der er en del stater, som tilslutter sig, og der er nogen, som ikke har tilsluttet sig. Det interessante er jo selvfølgelig, hvad sker der i atomvåbensituationen for de lande, som ikke har tilsluttet sig forbudstraktaten. Der viser erfaringen jo altså, at de langt hen ad vejen med tiden og under folkeligt pres vil neddrosle aktiviteterne inden for den pågældende våbenklasse. Det gælder for de fire kategorier, jeg har nævnt. Og vores opgave er så at være med til at sikre, at det også gælder for den farligste våbenklasse, nemlig kernevåbnene. Til slut vil jeg lige sige noget om den sikkerhedspolitik, der føres. I øjeblikket fører man jo en sikkerhedspolitik, der er baseret på gensidig afskrækkelse.
forældet, mener jeg og andre, fordi den stammer fra en tid, hvor der var to store poler, Sovjetunionen og USA. Nu er der mange flere konfliktflader. Afstrækningsdoktrinen baserer sig på frygt. Og frygten avler yderligere frygt. Men paven har sagt, at man kan stille spørgsmålstegn ved, hvorvidt en sikkerhedspolitik, der baserer sig på frygt, er holdbar i længden, for den avler yderligere frygt og mistillid mellem parterne. For at citere en anden person, nemlig Bertrand Russell, så sagde han, at man kan måske tro på, eller nogenlunde forlade sig på, at en linedanser vil kunne klare 10 minutter på en line. Men 200 år, det går ikke. Der er ret stor sandsynlighed for, at den går ikke. Så alt taler for, at vi må afskaffe atomvåbnene, før de afskaffer os. Men altså, jeg mener, at vi, der er imod atomvåben, vi er dem, der er realister, og vi er ikke naive. Og vi er ikke engang nødvendigvis venstreorienteret. Jeg ved ikke, om Churchill, Truman, eller Paven, eller Lægeforeningen, eller WHO, eller Røde Kors er venstreorienteret. Det her, det er ikke et partipolitisk spørgsmål, som mange gerne vil gøre det til. Det er et spørgsmål om realistisk at se realiteterne med den øgede trussel. Og den er vitterlig. Øget. Den er større end nogensinde. Den er større under toppen af den kolde krig i øjnene. I Danmark har vi haft meget store vanskeligheder ved at komme igennem i medierne med de her tanker. Men jeg tror, at situationen vil måske ændre sig til det mere positive nu, når forbudstraktaten bliver en realitet. Og til den ende, og det kan vi jo sikkert komme mere ind på, er der et redskab, som vi må virkelig overveje at gøre brug af, nemlig ICANN's Cities Appeal. ICANN er jo den organisation, som i 2019 fik Nobelprisen for at være hovedkraften bag forbudstraktaten. De har et projekt, der hedder ICANN's Cities Appeal, hvor byer, store som små, over hele verden, fra atombevæbnede til ikke-atombevæbnede lande, kan tilslutte sig en bestræbelse på at få deres respektive regeringer til at støtte forbudstraktaten. Og det er jo byer som i vores nærhed, Oslo, Paris, Berlin, så er der Hiroshima, Nagasaki, der er Montreal, der er Washington D.C. Der er en lang række store byer og små byer også, som har tilsluttet sig Cities Appeal, og jeg håber, at vi kan få det op at køre her i Danmark, og det er vi allerede nogen, som har diskuteret. Tak. Hermed slut på Claus Arnums oplæg til Fredsministeriums fællesmødes drøftelse den 10. november 2020, af hvordan man får Danmark til at tilslutte sig FN's traktat, der forbyder atomvåben, og som fra den 22. januar 2021 bliver gældende international lov.